Okay. Hvem skider? Action! Undskyld. Ej, det var bare dumt. Undskyld. Det var en nøje, hvor så. Ved du hvad, Simon, jeg tror sgu du slår mig ihjel. Ved du hvad du har? Du er slå mig ihjel. Jeg er sgu da dig, der taber mig. Hvad laver du? Han er ikke død. Han er ikke død. It's okay. It's all okay. Det er slut. Det er det hele, altså. Du tabte mig på toppen. Det er dig, der tabte den kæmpe idiot. Telefonen ringer. Det er Mette Musen. Det er Mette Musen. Gud. Andreas. Ja. Hans kæreste kommer om 5 minutter. Nå, du kræft! Hvad laver du ved at tage telefonen, jo? Telefonen? Ringer igen? Ja, sir. De kommer lige om et øjeblik. Det må vi vide, altså. Rumvæsenerne kommer. Telefonen ringer igen. Mændemusen, ja! Telefonen ringer igen. Du skal ikke tage den. Jeg tager den. Du skal ikke tage den, for helvede, hvad det vi lige har lavet. Det gav ikke nogen mening, det de sagde. For satan. Løft over den. Jamen, pisse tung, jo! For helvede. Kør! Jeg sidder bare sådan med rettet den der gang. Kør! Jeg kører! Kør! Det kører ikke. Aldrig kører. Jeg vil bare, det bliver sådan en stumfilm, kom med så der. Hvad laver du? Er I klar? Nej. Det var tyst. Nu kigger du. Så ret ham dog for helvede. Så kom lige en flyver. Godmorgen, der betjent. Er der et problem? Ja, det er der. Smagte det dårligt? Vi kan godt tage. Godmorgen, der betjent. Er der? I slingret. Sorry. Pas på bilen. Hvad fanden sker der? Prøv det igen. Party. Vi kører. Hold kæft, mand. Men nu tager vi ham, og så tager vi ud til søen. Øj! Så var det jo lort at gøre det. Okay. Du kan smide sten på ham. Hvad siger du? Jeg kan ikke nu. Jeg kan simpelthen ikke nu. Jeg kan ikke. Følg mig. Henning! Netop Jim, money! Pop! Kom, kamera, det kører. Værsgo. Værsgo. Pop! Kør. Bare kør. Kør. Vi kører stadigvæk. Hvad gør vi? Vent! Var jeg i shottet, eller hvad? For sat.